Danmark er ikke perfekt. Prøv for eksempel at se det hul der. Og hvad med alt det ukrudt? Få det nu væk! Ja, vores offentlige transport. Behøver jeg sige mere? Heldigvis, så er jeg en superhelt. Så jeg fikser da bare lige de her ting. Undskyld. Der findes altså ikke superhelte. Men du kan stadig være en helt og påvirke Danmarks fremtid. Vores kampagne, hashtag Vær en helt, er inspireret ud fra vores research, som viste, at unge mennesker gerne vil gøre en forskel i samfundet, men der er stadig mange, som vælger gang på gang eller hvad med at gå ned og stemme til valget. Vi har derfor lavet en kampagne, som skal kunne fungere både i en lokal og en landsdækkende sammenhæng for at nå til så mange unge mennesker som muligt. Biografer har altid tilføjet værdi til deres lokalsamfund og er Danmarks mest populære kulturelle aktivitet. Vi vil derfor lave et partnerskab med de danske biografer og på den måde skabe PR omkring vores kampagnesite og Facebook-side. Vi vil gerne gå med en meget positiv kampagne uden at give de unge følelsen af en løftet pegefinger. I vores fokusgruppeanalyse fandt vi ud af, at alle reagerede positivt på superhelte, og vi valgte derfor at gå i den retning med kampagnen. Det giver os også gode muligheder for at lave en interessant grafisk stil. Vores kampagnesite indeholder vores videos, så på en sjov og nytænkende måde skal vise unge mennesker, på hvilken måde det påvirker dem, når de vælger at lade være med at stemme. Inde på sitet har vi også lavet noget infografik, hvor man kan læse noget kort fakta om valget. Her kan man også se nogle af de ting, som kommunerne har ansvar for. Vores call to action-knap gør det muligt at dele vores video på Facebook, og vi har i den forbindelse også lavet en SoMe-kampagne. Ifølge vores research var en af faktorerne til, at unge vælger at lade være med at stemme, at de ikke vil gå alene og stemme, eller også gider de ikke bruge tid på at stå alene i køen. Vores Facebook-side skal bruges som en opfordring til at gøre valget til et socialt arrangement, som burde få flere unge mennesker til at deltage, hvis deres andre venner også deltager. Udover dette har vi lavet en konkurrence, hvor dem, der uploader det mest interessante Facebook-opslag, kan springe køen over til valget. Alt i alt synes vi, at vi er kommet frem til en nytænkende, men også velovervejet og understøttende del til en kampagne for kommunevalget 2017.